Hej, velkommen til den her video. I dag sidder jeg sammen med Mikkel. Hej. Den her video handler lidt om et shoutout til hans YouTube-kanal. Som I kan se her er hans forside. Alle de her videoer, han har lavet. Nå, sådan der flere. Jamen, det var alle hans videoer. I er meget velkommen til at gå ind og like og subscribe. Og her er hans banner, som han selv har lavet. Ja, og jeg hedder GameTief, som I nok kan se. Undtagen dem, der er blinde. Nej. Men like, subscribe den her video og hans YouTube-kanal og hans videoer. Ja, Og så skriv i kommentar. Så er der ikke andet end at sige ses.